Det her, det er en meget underlig pakke. Nu skal du høre en historie. I går var jeg på posthuset for at hente en pakke. Står jeg henne i køen, og så taber jeg 100 kroner på gulvet. Og der står en foran mig, som ser mig tabe 100 kroner. Hun vender sig om og samler den op. Og så står jeg sådan lidt forlegen der og venter på, at hun giver mig min pengeseddel der. Men det gør hun ikke. Hun putter den i lommen. Så siger jeg, hey, det er min 100 kroner. Nej, den har jeg lige fundet nede på gulvet. Hold nu op. Og eller postmedarbejderen, der sidder ved skranken, jeg har den oplevelse, at hun ser, hvad der sker, så jeg siger til hende, hey, du så da, jeg lige tabte den der 100 kroner. Så siger hun bare, nej, det så jeg ikke. Altså, sådan rigtig typisk, hun vil bare ikke blande sig i det der. Så siger jeg, hold nu op, det er jo pjat det her. Kom nu med den der 100 kroner. Hun vil ikke give mig den. Så sådan lidt for sjov, så står hun og pakke, så har hun lagt pakken op på skranken. Så siger jeg til hende, altså, hvis du ikke giver mig den der 100 kroner, så tager jeg din pakke. Så kigger hun bare på mig og ryster på hovedet. Så lægger hånden op på pakken. Så siger jeg, altså, jeg tager den. Kom nu med den 100 kroner. Du får ikke den 100 kroner, siger hun bare. Så tager jeg pakken og går hjem. Og nu ligger den her på mit spisebord. Meget mystisk pakke.